Så skal vi i gang i returkampene i Champions League her i 8-delsfinalerne, og her er en kamp, som vi ikke tvivler med at gå videre. Nej. Den blev afgjort allerede for et par uger siden nede i Portugal. Liverpool skal nok komme en runde videre, men den her kamp isoleret set, Jakob. Rimelig svær at forholde sig til, ikke? Ja, men nu sidder vi selvfølgelig, vi kender jo ikke startopstillingerne og motivationen for eller hvad. Det kan man måske læse lidt ud af de startopstillinger, som de to trænere vælger. Ja, netop. Men der er vores optag lidt for tidligt til det, ja. Men du kan med god ret sige, hvorfor skulle nogen af dem gå op i den her kamp? Porto kommer ikke til Liverpool og tror på, at de kan vinde 0-5 fra den første kamp. Men de kommer vel op og tænker, okay, hvis man nu kan få en point eller du ved, tage hjem og få... Det er svært nogle gange at læse den der agerighed hos nogle af de der klubber, når sådan en kamp er... Altså, der er forskel på 3-0 og 5-0, ikke? Altså, vi så jo flere tilfælde i den seneste runde af Europa League, hvor udeholdene havde klaret sig rigtig godt i den første runde, men hvor så tillader de en Leipzig, de vinder 3-1 ude over Napoli og taber så 2-0 hjemme. Det er nok til at gå videre. Så, men altså, hvem gider Porto at sende til Liverpool? Ja. Men ikke desto mindre, så synes jeg, at jeg har fisket et spil med rigtig fin værdi ud. Kom med det. Liverpool, ingen kort. Ingen kort. Det giver odds 3,5. Det er altså ikke mere odiøst, end at det er sket i den første kamp. Liverpool fik ikke nogen kort i den første kamp. Det ville da være fuldstændig blæst. Og så begynder at trække advarsel ud i en så fuldstændig ligegyldig kamp, når der i hvert fald kommer mindst to kampe mere i Champions League, hvor der sandsynligvis kommer til at stå endnu mere på spil, hvor det er lidt vigtigere at trække et kort. Så 3,5, hvor de bare gør det samme som i den første kamp. Det er flot. Jeg tror på mange mål. Det har vi haft i Liverpools Champions League-kampen nærmest hver eneste gang, de har været på banen. Igen, det er svært at vide, hvordan holdene stiller op, men må ikke vi får nogle mål, og må ikke det bliver sådan defensivt, der, som du siger, der måske ikke lige sætter den der afgørende tackling ind, eller forsøger en eller anden risikabel tackling, eller hvad det er, for at undgå modstanderens score. Der må alt andet lige være lidt løsere markeringer i en kamp, hvor man fører 5-0. Og det kan både give... Jeg er ret sikker på, at Liverpool også skal score, og det kan også give plads i den anden ende. Så... Minimum 3 scoringer på sådan en aften, hvor der altså ikke er alverden på spil mellem Liverpool og Porto.